God aften og velkommen til Musikkens Hus her i Aalborg, hvor vi i aften skal uddele Kronprinsparrets priser 2014. Vi skal uddele 4 priser i alt. 2 stykker stjernedrystpriser, 1 social pris og så selvfølgelig Kronprinsparrets kulturpris. Og lad mig bare stå fast, det bliver en helt forrygende aften i aften. Og den starter faktisk lige nu her, for som I kan se bagved mig, så er Kronprinsparret Kronprins Frederik og Kronprinsesse Mary lige netop nu ankommet til Musikkens Hus. Velkommen til Kronprinsparrets priser 2014. Sammen. God aften. Velkommen til alle jer her i salen. Velkommen til jer, der ser med hjemme på tv. Og selvfølgelig ikke mindst en kæmpe stor velkomst til deres kongelige højheder, kronprins Frederik og kronprinsesse Mary. Thank you.